Ja, og i dag der skal vi lave bearnaise helt fra bunden af. Man starter med at smelte noget rigtig godt smør, man selv har lavet. Derefter der putter man ingredienserne i, som man har stået og skåret fint. Derefter, og det skal være meget fint hakket, de der ingredienser. Der er blandt andet nogle forskellige krydderier i. Så stille og roligt, så rører man det hele sammen. Mens man lige så stille varmer de gode ingredienser op. Når der så ikke er flere klumper, så kan man lige tilsætte noget mælk. Det har jeg hentet ud i kostallen. Demaren, den giver godt mælk i år. Dejlig økologisk mælk. Den har kun spist 4 kløver, den her. Og så skal det bare koge op. Og så har man den fineste hjemmegjorte bearnaise. Velbekomme.